sejler herfra med det. Der først under, Nej, jeg hopper ned til jer. Sidder bare så lidt i den. Stejler den bare. Jeg tror, der alligevel er høj søgang derude. Kæft, det duer bare nu, mand. Der er ingen bølger. Nej. Jeg tror, at der kom båd forbi før. Ja, Hvorfor er der så mange måger derude? Jeg tror på fordi. Så er det bare med at få snuden imod. Kan vi ikke bakke derhen af? Så vi tager til... Vi skal bare ud til de der pæler, så fisker vi. Er ikke derude? Jeg får pæle. Ja, der var... De der grønne pæler, det. Det er jo derude, alle der måger er jo. Der må være nogle fisk der, når der alle måger er der. Fuck, man, hvis de angriber os. Fuck, de er vilde, mand. Jeg skræmmer dem. Jeg skræmmer dem. Det er ikke sådan, der følger ud af. Ej, det ser faktisk fint ud. Fuck, men vi sejler helt derude, hvor vi var sidst. Der er da ingen bølgegang nu. Ja, vi vandt sidste gang. Ja, det var der. Det blev bare sejl der langs kanten. Nej, ikke så hurtigt, men. Den! Du er i, mand. Den! Jeg skal også lige bare. Fuck dig. Tror du, jeg gider at svømme? Vi skal bare ud i midten, så fisker vi. Over til Rebæk, hvor er det henne af? Det der var det ikke det? Nej, vi skal ikke helt ud til Over til Rebæk. Der er jo totalt stille. Der er jo totalt stille vand nu, jo. Skal vi over til Rebæk og fisk? Er der nogen damer? Hey. Der er damer derovre. Ja, det er godt. Der er ingen bølger af. Der er damer derovre. Det kan vi jo ikke se. Det kan vi rette se.